Driller den? Ja. Hvad er det, du har der? Der. Lad mig se. Er det en kugle? Ja. Eller den skal du give til Elias? Du skal give kuglen til Elias. Hov. Hvem kan se? Se lige, hvor flot den er. Det er Elias og Karen, du kan se, ja. Er de kommet i fjernsynet? Ja, men den skal du give til Elias, for der er ikke nogen snor i. Du skal tage de der guldkugler. Ja. Så er du sådan en guldkugle, Silas. Og se, at den her er flot. Ja, den er også flot, den der. Ja. Jeg hænger den her på. Ja, men der er ikke nogen snor i, er der det, skal? Der er dem uden snor, de må lige vente lidt. Så må vi sætte snor i dem senere. Ikke? Hvorfor det, mor? Ja, man kan ikke hænge dem op uden snoren. Må vi sætte snor i om lidt, ikke? Så når vi har kommet det andet pynt på. Og se den her. Den er meget flot. Det er fint, hva'? Men siger der prinsesser på det der? Vil du også hjælpe? Ja. Se, der er prinsesser på den Ja, du må ikke få her. dem der. Nej, der er prinsesser på den her. Hvad er der hernede i? Ja. Der er prinsesser på den her bare. Der. Ja, kan du hænge den op? Ja. Den skal hænges op på træet. Ja. Ja. Jeg vil hænge det her hjerte op. Så kan du hænge den på. Ja. Ikke dem her endnu. Ja! Det var flot. Sådan. Jeg vil hænge det Ikke tage den af igen. her. Nej, her. Hæng den her. Jeg vil sætte det her hjerte på, som Karen har lavet. Sådan. Så giv slip. Giv slip. Sådan. Så hænger den der. Er den ikke fin?